Nå, men jeg har tæerne. Så prøv at have sådan noget abefødder på tæ på kanten der. Nå, den her gang, der laver en rigtig bombe. Der laver en herrebombe. Kom så. Hey, hvor mange er klokken? Kom så. Den er morgen. 9. Klokken den er 9:30. 10:30. Nu. Der er 9. Kom nu, Mikkel. You are fucking crazy, man. Ja, så det bliver fyret for den, hva? GOG. Den sprøjter jo på den. Jo, men hallo. Så fucking fyret for den.